Lige nu er det bare en mark. Men det er her energien, musikken og festen bliver sluppet løs, når Roskilde Festival sætter gang i årets største optur. Du kan opleve The Orange Feeling hele året i den nye, unikke Roskilde Festival Club Up. Den har vi nemlig udstyret med et Fender-anlæg med 300 watt festival power. Og et hav af cool detaljer. Der er kun fremstillet 200 eksemplarer, så skynd dig at slå til. Roskilde Festival har allerede snuppet en og taget forskud på festen. Så nu er der kun 199 tilbage. De er alle udstyret med et avanceret navigationssystem, der også kan bruges til at streame musik fra din smartphone. Så kan du vælge dit favoritband som hovednavn, når du sidder bag rattet. Du får også en cool keyhænger sammen med Roskilde Festival Club Up. Tjek alle detaljerne på Volkswagen.dk.